Mit navn er Kenneth Arndrup. Jeg bor her i Lundeborg, hvor vi har dannet en lille forening, der hedder Købmanden i Lundeborg. Og det har vi gjort, fordi vi har savnet at have en købmand i vores lille samfund her, siden Ingrid lukkede for 12 år siden. Vi vil gerne have startet forretningen den 5. april. Vi vil nemlig gerne i gang her inden påske, hvor byen jo får mange campinggæster, og hvor også vores sejlende turister begynder at dukke op. Vi har åbent hele året rundt. Vi regner så også med at kunne øge omsætningen, især i sommermåneden, med alle de mennesker, der kommer herud. Det er vores medlemmer, der udfører arbejdet derinde på frivillig basis, ligesom det også er medlemmerne, der kommer til at stå i forretningen, også på frivillig basis. Det bliver ikke på kioskbasis, vi driver det her med spiritus, øl og tobak. Det bliver en lille almindelig købmandsforretning, suppleret med lokale, økologiske kvalitetsvarer oveni. Der er ingen tvivl om, at vores gæstesejlere de vil blive begejstrede for nyheden om, at de nu kan proviantere her i Lundeborg, frem for at leje en cykel og tage de 7 kilometer op til Hesselager. Med det tiltag, vi har i gang her, får vi måske oven i købet øget tilgangen af gæstesejlere, når det spredes, at nu er der mulighed for at købe ind her.